Sådan her video, så endnu en gang skal vi finde et her, og denne gang er det hos Barney. Hej til æg. Ja, jamen, her har de billigt gemt bort æg. Hvis vi finder alle, skal du få en fin præmie. Så tænker jeg bare, at vi skal i gang med den her video. Se, du fandt alle. Værsgo, her er præmien din. Måske god påske. Og vi fik noget høj. Fedt. Jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad se med i den her video. Vi ses egentlig bare i næste video. Hej hej.